Kom indenfor. Skøn, jeg får en plads, mens der sad jeg ingen det ledige. I dag skal vi videre kigge på brudgrænstilstanden. Det her, det er jo sådan set tredje lektion. Den første, det var sådan lidt introduktion. Det var lidt om materialerne. Og I fik lov at regne lidt på en bjælke. 10 forskellige bjælker. I fik lov at regne på et betonprisme, bjælke, søjle, hvad det nu var. For at se, om vi fik svindrevner eller ej. Det var ligesom materialeintroduktionen. Sidste gang, der kiggede vi på anvendelsesgrænstilstand. Og anvendelsestilstanden, det er sådan den helt dagligdags tilstand. Det er der, hvor vi typisk kigger på nedbøjning, og vi kigger på revneafstande. Og det er revneafstanden er hensyn til holdbarheden, nedbøjningerne er hensyn til, ja, om vi kan bruge konstruktionen i dagligdagen. Må jeg spørge jer, synes I, jeg serverede nok formler for jer sidst? Serverede jeg nok formler for jer sidst, eller vil I have noget med mere formler? Eller vil I måske hellere have noget med lidt færre formler? Det er godt, der er sådan lidt blanding. Jeg tror, I flere vil godt have lidt færre, nogen vil godt have nogle flere. Nu skal I høre. Sandheden er, at når vi kigger på anvendelsestilstanden med nedbøjninger, det er gennemsnitsværdier, og det er der, hvor vi tager og bruger lineære materialemodeller og beklager armeret beton. Der er jo både armering og beton i, og for alene det gør det lidt vanskeligere. Beton revner så, det gør det endnu vanskeligere. Det er formentlig den portion af kurset, hvor der er flest formler og beregninger. Og nu skal I ikke sidde der og slappe alt for meget af, fordi vi kommer tilbage til det her med deformationer, når vi taler om søjler. Vi kommer tilbage til det, når vi taler om plader. Men når vi går i gang med at kigge på brudbæreevnen i armeret beton, så har vi typisk presset konstruktionen til det yderste. Og der begynder det at være lidt svært at regne på, hvis vi skulle gøre det sådan ud fra ren bygningsmekanik, uden at skyde genvej nogen steder. Så vi skyder lidt genvej. Og derfor vil I opleve, at når vi kigger på bæreevnen, så bliver formlerne sådan lidt nemmere. De bliver faktisk lidt simplere. Det vil I nok finde ud af allerede i dag. Men for at komme igennem alt det med bøjning, jamen så har jeg faktisk reserveret 2 lektioner. Okay, første lektion består af lidt grundlæggende antagelser. Igen lidt om materialernes arbejdskurve. Fordi vi skal lige finde ud af, hvordan er materialernes arbejdskurve, eller hvordan vil vi regne materialernes arbejdskurve, for vi kan komme i gang med at bruge vores bygningsmekanik. Vi kigger lige lidt på de forskellige stadier i sådan en bjælk, der er under bøjning. I kan huske fra sidst, at når man lige starter med at lægge lasten på, så er bjælken som regel urevnet. Indtil lasten bliver for stor, så revner den, og så giver den sig en hel del mere. Havde vi lagt endnu mere last på, så var vi nået dertil, hvor at armeringen og eller betonen begyndte at gå i stykker, at vi nærmede os bruddet. Vi skal lige se på, hvordan det er. Og så kan I jo på det, vi kalder ren bøjning. Ren bøjning er, hvor vi kun har tværlast. Vi har ikke noget langsgående. Vi har kun en tværgående belastning på, som vi typisk har på en bjælk. Og vi starter i det simple tværsnit, for eksempel i et rektangulært tværsnit. Så når vi også lige at sige, hvad nu hvis vi havde nogle andre tværsnit? Og hvorfor skulle vi have nogle andre tværsnit? Det er, hvad vi når i dag. Næste gang, der står vi normalkraften ind. Og nu skal I ikke føle jer generet af, at der kun er 2 punkter næste gang. Fordi der vil jeg igen gå lidt tilbage i, at der kommer lidt flere ligninger på, med mindre man tager den simple. Det bekymrer vi os om næste gang. Hvad er der så ellers sket siden sidst? Nu snakker jeg lige med en her på forreste række, som sagde, hov, var der ikke en trykfejl i lærebogen? Sandheden er, der er trykfejl i lærebogen, og det er ligegyldigt, om det er 2008, eller 2009, eller 2010 trykket. Der er nogle trykfejl i. Hvis I går ind på hjemmesiden under pensumlister ned i bunden,
så er der to link. Det ene er til forlagets liste over trykfejl. Og så er der en til, som er til min ekstra liste over trykfejl, som forlaget ikke har fundet endnu. Og nu skal jeg ikke svært forlaget alt for meget, fordi jeg finder også gang med en fejl i mine opgaver og løsninger. Derfor allernederst på siden derude, så er der sådan en med, hvad for nogle trykfejl har Per nu fundet og rettet i opgaverne. Og det vil sige, der står for eksempel, jamen opgave der, det. Løsning der, der er på side 5 i løsningen til den her opgave, der er altså en ændring, så den side er ændret. Jeg når som regel at finde det, før I kommer til opgaveregning. Det skyldes blandt andet, at alle mine hjælpelærer, de sætter sig ned og regner det igennem. Og de plejer at stusse lidt over, hvis ikke de kan få samme resultat som mig. Så vi fanger de fleste, før I går i kød på dem. Men hvis I har taget og downloadet løsninger og opgaver og printet dem alle sammen ud, så kan I se i listen der, hvad er det for nogle sider, I bliver nødt til at printe en gang til. Den liste, den vil blive opdateret hver gang, jeg finder noget forkert. Så retter jeg det. I listen, jeg retter det i PDF-filerne og lægger den rigtige version der. Jeg beklager meget, at jeg får lavet den slags fejl, men det sker altså en gang imellem, når det er nye, lidt nye opgaver. Ja. Nå. I gang med dagens lektion. Hvornår regner vi på bøjning? Ja, vi har nogle simple grundantagelser. Den første er jo den der med, planen tværsnit forbliver plane. Det andet er, at hvis nu kender tøjningerne, jamen så kan vi sagtens bestemme spændingerne i armeringen og i betonen ud fra de materialers arbejdskurve. Så det er jo sådan til at have med at gøre. Så ved vi fra sidst, at hvis trækspændingerne i betonen overskrider trækstyrken, jamen så revner betonen. Og hvis tværsnittet er begyndt at revne i bøjning, så regner vi med, at hele trækzonen er revnet. Der kan selvfølgelig være noget af trækzonen helt inde ved nullinjen, der endnu ikke er revnet. Men det bidrager stort set intet tilbage evnen. Og det er på den sikre side at ignorere det. Og det eneste, der rigtig påvirker, det er, at det gør beregningerne nemmere. Så derfor ignorerer vi typisk trækstykket, når vi regner på brudgrænstilstanden. Godt. Så langt, så godt. Sidste gang, da vi regnede på anvendelsestilstanden, der sagde vi, at anvendelsestilstanden, det er en dagligdags. Vi prøver at bruge middelværdier. Vi prøver at bruge gennemsnitlige dimensioner. Altså har vi sagt, at vores væg er 200 mm tyk, så regner vi præcis med det. Har vi sagt, at armeringen ligger 150 mm fra kanten af trykzonen, jamen, så regner vi med, at den er der, hvis vi er i anvendelsestilstanden. Når vi er i brudgrænstilstanden, så er det meget værre. Så er vi nødt til at sige regningsmæssige dimensioner og regningsmæssige styrker. Regningsmæssige dimensioner, det er for eksempel, hvis vi siger, ja, vi havde bedt om, at armeringen skulle ligge 150 mm nede, men vi kender godt byggebranchen. Det er ikke præcist. Så derfor så har vi sagt sådan mellem måske 150 mm plus minus 5 mm. Og så er vi altså nødt til at trække de 5 mm fra, for at få noget, der er på den sikre side. Det skal vi altid gøre, når vi regner i brudgrænstilstanden, fordi vi vil ikke have, at en konstruktion falder ned. Vi kan leve med, altså det er slemt, hvis den får store nedbøjninger, men det er der jo ingen, der dør af. Falder konstruktionen ned, så dør folk. Ligesådan styrkerne, materialstyrkerne, vi bruger ikke gennemsnitsstyrker, vi bruger de regningsmæssige styrker. Regningsmæssige styrker, det var den karakteristiske styrke, divideret med en partiel koefficient. Så det er altså, regningsmæssige styrker, det er altså sådan set en grov undervurdering af materialstyrken. Men det gør vi, fordi vi vil være sikre på, at vi mindst har den styrke, som vi regner med. Typisk, når vi regner på brudbæreevnen, så går det ud på at vise, at bæreevnen er god nok. Og derfor er det i orden at lave sådan nogle ting, der er på den sikre side. Og derfor gør vi det. Ja. Arbejdskurverne. Bare lige for at genopfriske. Hvor irriterende de kan være. Så vil vi sige, at betonens trykarbejdskurve, det er jo sådan en dejlig krum en her.
træk den retlinede man trækstyrken meget mindre end trykstyrken. Typisk var trækstyrken 5-10% af trykstyrken. Armeringens arbejdsko, jamen den ser lidt pænere ud sådan i starten, fordi der er den typisk lineær. Og så begynder den at flyde og give sig meget, eller rigtig meget, eller hvis det er noget af det der, vi bruger til forspænding, så giver den sig lidt mindre. Hvordan håndterer vi så det med partialkoefficienterne? Jo, hvis vi nu tager sådan en arbejdskurve for betonen, jamen så vil den gennemsnitlige arbejdskurve typisk se sådan ud. Men den regner vi ikke med i brudgrænstilstand. Vi tager og går ned til den karakteristiske, og så dividerer vi den med en partialkoefficient. Så vi havner med en arbejdskurve, der ligger hernede, i stedet for den gennemsnitlige, der lå helt heroppe. Og hvor stor er den forskel der? Ja, typisk så er den regningsmæssigt sådan 50-60% af middelstyrken. Så vi sætter noget til. Tager vi armeringen, hvor vi har sagt, linear elastisk, det er plastisk, jamen så dividerer vi også med en partialkoefficient. Men det er kun på flydestyrken. Det er ikke på hældningen her. Og der vil sige, diskriminerer vi ikke betonen lidt der? Jo, det gør vi, men sandheden er, af E-modulet fra armeringsstål, det er stort set altid 2 gange 10 i femte, og der er utrolig lidt variation i den, når vi kigger på, hvad der kommer ud fra en produktion. Kigger vi på variationen i beton, jamen så kan vi sagtens have 15% variation i middelstyrken og 15% variation i stivheden af betonen. Derfor har vi det på sådan. Det var så de to materiale arbejdskurver. Stålet med en lineær del, og så muligvis et plateau her, eller også fortsætter den op her. Betonen typisk med sådan en krumhed her i tryk. Og hvordan håndterer vi så det? Jeg plejer at sige, hvis I har lyst til at gå ind og lave beregninger på en revnet betonbjælk, hvor betonen har den der arbejdskurve, og stålet har den der arbejdskurve, så kan jeg kun sige held og lykke med det. For det selvfølgelig er det muligt. I kan jo regne på alt. Men nemt er det ikke. Og derfor har vi valgt at sige, i stedet for at regne med den der arbejdskurve for betonen, så har vi nogle forskellige alternative arbejdskurve, som vi tillader. Vi kan for eksempel tage og sige, jamen vi bruger sådan en parabolisk plastisk arbejdskurve her, eller vi bruger en lineær elastisk stift plastisk arbejdskurve. De der, de vil være tilladelige. Knækkene her, epsilon C2 og C3, jamen, de er materialeafhængige. Man kan slå dem op i Eurocode 2, man kan slå dem op i lærebogen. Man har lov at bruge begge to. Man har også lov at gå et skridt videre og så sige, i stedet for en eller anden mystisk arbejdskurve, jamen så lad os da tage helt ærligt bare at lave en linær, en stift plastisk arbejdskurve for betonen her. Altså en, hvor vi siger, at i træk er betonen revnet, der er ingen styrke. I tryk, der regner vi heller ikke med nogen spænding, før vi når op på sådan en vis tryktøjning. Og så derfra op til en eller anden brudtøjning. Der siger vi, der kan vi udnytte en og samme styrke. Det forenkler tingene meget. Og det vil sådan set sige, at vi går ind og siger, jamen i stedet for det her mystiske koge, så regner vi bare med, at betonen har sådan en arbejdskurve her. Op der,
til en eller anden maksstyrke, og så falder den herned, og det sker ved en eller anden tøjning, epsilon CO3. Det her, det er så 1 minus en værdi, vi kalder lambda, epsilon CO3. Ved almindelig beton, ved beton med trykstyre på maks 50 megapascal, der er epsilon CO3 normalt 3,5 promille, og lambda er 0,8, det vil sige, det er så 80% af hele forløbet, hvor vi kan regne styrken plastisk over. Hvad angår armeringen, jamen der vil vi typisk også lave en forenkling, der hedder linjeelastisk, stift plastisk. Det her, vil I se, det gør vi rigtig, rigtig meget med armeret beton i brud. Plastisk spændingsfordeling i betonen, linjeelastisk, stift plastisk i armeringen. Der er 2 grunde til det. Det ene er sådan, skal vi sige, regningsmæssigt nødværge, at gør vi sådan der, så er det til at regne på. Det andet er, at da vi har indrettet den her kurve passende, så ender vi med at få de samme resultater, som hvis vi havde regnet med de helt komplicerede kurver. Og så kan I sige, hvordan ved vi det? Jo, det ved vi, fordi det der har vi prøvet at sammenligne med de andre kurver. I tusindvis af eksempler, vi har sammenlignet med tusindvis af forsøg, så vi ved, at det passer nogenlunde. Nu synes jeg, at I har haft bøvl med højtalerne. Må jeg spørge jer det op på bagerste række? Kan I høre mig? Ja. Fint. Godt. Men nu tog så en bjælk der. Siger, hvad med de forskellige stadier? Hvad nu? Hvad sker der, hvis vi tager så en bjælk her, og vi sætter 2 engelkræfter på, og vi begynder at laste op? Jamen, hvis det er en lille belastning, hvis der ikke er ret store spændinger, jamen, så har vi sådan en lineær spændingsfordeling ned igennem. Vi har nogle trækspændinger i betonen. Vi har også lidt trykspændinger i betonen, og så har vi en trækspænding ned i armeringen. Fint, så laster vi op. Hvad sker der så? Jamen, så sker der det, at så bliver spændingen hernede større end trækstyrken, så revner de, og så havde vi egentlig en lille zone her, der var urevnet. Den ignorerer vi. Når vi kigger på spændingsvariationen her, jamen, så har vi nu nået op i betonspænding, så vi er højere end her. Vi er begyndt at nå derhen, hvor det krummer. Derfor får vi en lidt krum variation af spændingerne der. Så laster vi endnu højere op, den krummer mere. Tøjningen i armeringen stiger, og vi begynder at have flydning i armeringen. Flydning, hvad vil det sige? Det vil sige, at vi har bevæget os ud af her, vi har fået større og større tøjninger, og nu er vi nået heroppe af. Nu kan vi ikke komme højere i spænding. Nu begynder den at flyde, og det vil den blive ved med, indtil vi når helt ud på tøjningen epsilon UK, som er stålets brudtræktøjning. Det er så en, der typisk er deklareret. Klasse B-stål, der er den 5%. Klasse C-stål, og det var det, jeg blev nødt til at rette i opgave B1104. Der bruger vi klasse C-stål. Der er epsilon UK lige med 7,5 promille. Og så laster vi videre op. Og nu er den jo revnet i træk. Lidt ligesom vi kan se her, det der er revnet i træk, der er tryk hernede, og vi kunne blive ved med at laste op, indtil der er et eller andet, der giver sig. Et eller andet, der bryder igen. Og i den her situation er der 2 ting, der kan bryde. Armeringen kan blive revet over, eller vi får knusning nede i trykzonen. Vi vil godt have, at det sker med knusning i trykzonen, fordi det bliver et dejligt brud. Jeg ser sådan enkelte små smil, tænker på, hvordan kan han mene et dejligt brud i noget beton? Det skal I nok få at se. Moment. Krumling af arbejdskurven, jamen rent teoretisk. Hvis vi skulle tænke over tingene, jamen så vil vi sige, et urevnet tilstand, der har vi en høj stivhed, så begynder det at revne, og så bevæger det sig i retning af denne her, der er stivheden for det revnet til, tilfælde, og vi vandrer deroppe, indtil armeringen begynder at flyde og give så meget, og så ryger vi ud af her
så giver den så meget. Vi kan godt lide, at sådan en tværsnit kan give så meget, fordi det gør, at hvis vi nu havde haft en bjælk, der lå hen over en strib søjler, så hvis den er lidt hårdt belastet i et spænd, jamen så kan den give sig, så kan den overføre noget belastning til de andre spænd. Vi kan godt lide, at tværsnittet opfører sig sådan der. Jo, det der, det er jo den teoretiske. Sidste gang så vi lige lidt til det her forsøg. Vi havde lagt en bjælke op. Okay, vi har vandt bunden i vejret på, så vi trykker op af. Vi holder igen ned af her. Det kunne være en bjælke som den der. Der er lidt revner i den. Vi er nået et stykke deroppe af. Kigger vi på arbejdskurven der, jamen så ser den typisk sådan der ud. Vi har her det urevne tilstand. Vi har en revne tilstand, hvor vi har en stivhed. Svaren til det her. Vi kan regne ud, her revner tværsnittet, og når vi kommer heroppe, jamen så begynder armeringen at flyde. Og så giver den så meget, og så kører vi ud af her. Vi så lidt af det sidst. Vi tager lige lidt mere. Det var opstillingen, og så fokuserer vi på tværsnittet, og vi kunne se, hvordan så det ud i punkt A. Det var der. Jeg ved, den er revnet. Det kan jeg se på målingerne her. Mine øjne er gode nok til, at jeg kan se, at der er nogle svage revner her. Det har I svært ved at se sidst. Det har I stadigvæk svært ved. Men det er det, at lige når revnerne opstår, så går det jo fra, at der er 0 revne til, at der er meget lidt revne. Det er meget logisk. Det er seriøst svært at se. Men øger vi belastningen, og dermed også deformationerne, så begynder vi at kunne se, at de åbner sig noget mere nu. Og hvorfor det? Jo, det er fordi, nu er vi kommet heroppe af. Nu begynder armeringen så småt at flyde. Vi går lidt videre. Sige punkt E. Jamen, det går sådan set meget fint. Den giver sig bare mere og mere. Den kan tage mere og mere belastning. Hvordan kan den fortsætte med det? Ja, den kan selvfølgelig fortsætte indtil, der er et eller andet andet, der svigter. Og hvad er det, der svigter? Jo, nu er vi oppe på max belastning, og nu burde der være noget, der er begyndt at give sig. Og det vil vi kunne se. Aha, det er simpelthen i trykzonen, at den går i stykker der. Og her har bruddet rigtig udviklet. Jeg kan se på den der kurve, at den giver sig meget, og så falder det kun lidt. Så det burde være sådan ret sejt og plastisk brud. Det kan så være lidt svært for andre at se. Men jeg tænker på, hvis vi nu går over til punkt E, og vi lige kigger på den sidste bid af det forsøg. I kan godt huske, første gang jeg viste jer et forskydningsbrud i et dækelement, ikke, hvor det direkte lettede fra vederlaget. Det var sådan det der, vi sagde. Det var sprødt og uvarslet brud, der var ingen reserver, vi kunne egentlig ikke lide det. Nu prøver vi at se, hvordan det her brud ser ud. Og vi er inde i sådan det sidste lille minut. I kan se der, du prøver at sætte fingeren på her. Den kører lidt. Vi laster stille og roligt op. Stille og roligt op. Begynder at nærme os toppen med maks lasten, og så er der et eller andet, der må give sig. Og det begynder at ske lige her, ikke? Ja. Helt ærligt. Sammenlignet med det der. Hvordan var det, I fik fat i den? Der. Sammenlignet med det, vi havde set med forskydningsbruddet første gang, så er det her
et dejligt sejt brud. Vi får en advarsel, vi kan se, det revner, vi kan se, det giver sig. Så det er, hvad vi kalder et sejt og plastisk brud med advarsel om reserve. Det kan vi virkelig godt lide. Og det er, hvad vi... Det er faktisk sådan, vi godt vil have et brud. Og hvor vil vi godt have det? Fordi det var et dejligt brud. Yep, det var en ting. Men den anden ting er, at heroppe har vi lagt noget armering i. Og helt ærligt, beton det er billigt. Armering er dyrt. Hvad vil vi forvente var det optimale økonomiske design? Det vil nok være et, hvor vi udnyttede armeringens styrke fuldt ud. Betonens styrke får vi lidt spændt i nakken på grund af holdbarhedskrav. Stålets styrke, jamen der bestemmer vi selv, hvor mange stålstænger vi vil have lagt i. Og stålet koster mange penge. Så derfor, det der er økonomisk fornuftigt, er at udnytte styrken i det armering, der ligger heroppe. Og når vi har en situation, hvor det der er økonomisk fornuftigt, og det der giver os den opførsel, vi er ude efter, altså når de to ting trækker i samme retning, så havner vi normalt der. Det er i hvert fald min forklaring på, hvor vi kalder det normalt armeret. Kunne vi nu regne på det? Ja, det synes jeg godt. Vi kan godt lige nå at prøve at se, om ikke vi kunne finde ud af, hvordan vi regner på det. Før I skal have en pause. Vi kører lige den der op. Og så kører vi den der lidt op. Hvis jeg nu vendte den der bjælke lidt om. Så er den krummet på den led. Så har jeg en trækzone hernede, og den var rimelig revnet. Så har jeg en trykzone heroppe, der går i stykker på den led. Rent logisk. Så vil jeg sige sådan en tværsnit. Jamen heroppe, hvor det går i stykker, det virker som et rimelig plastisk brud. Så må den ikke, at jeg har en konstant trykspænding der, for eksempel lige med trykbrudstyrken. Det vil være logisk. Jeg ved ikke, hvor langt den går ned. Men vi kunne sige, at højden af den plastiske trykzone hed Y. Så er jeg hernede mod bunden. Det her det er tryk. Nede mod bunden. Jamen, der har jeg noget armering liggende. Areal AS, og der er en spænding i det. Men den armering, den ligger jo her. Og når jeg begynder at have så store revner, så vil jeg rent logisk forvente, at så havde armeringen givet sig meget. Og så er vi derhen af, så må der være flødning i armeringen. AS gange FY. Og hvor langt nede ligger armeringen? Ja, vi siger, at den ligger stykket. Den effektive højde D nede. Hvis vi skal regne på det, hvad kender vi her? Vi kender D, vi kender også bredden af bjælken, kender trykstyrken og flødestyrken, vi kender armeringens areal, vi kender ikke Y. Men normalkraften, normal trykkraften, det må jo være lige med bredden gange Y gange FC i tryk, og så har vi noget, der er i træk, det er armeringen af S, F, Y, ren bøjning. Ren bøjning, der er der ingen normal kraft på. Så den er lige med 0. Det medfører, at vi kan regne Y ud som værende. Trækarmeringens styrke af S, F, Y, det vil være B gange FC. Og hvis vi nu tager den der bjælk,
Ja, jeg kunne også lige regne brudmomentet ud. Hvad er brudmomentet? Et moment, det er noget med kraft gange arm. Når der ikke er nogen normal kraft, så kan jeg tage momentet om et hvilket som helst punkt i tværsnit, og jeg vil få det samme moment. Derfor vil jeg typisk tage momentet om midten af, ja, jeg vil sige, det er så til ligegyldigt, fordi fra centrum i trykzonen og ned til trækarmeringen, der har jeg en momentarm, som er sæt, og den er lige med D minus. Hvis det er et rektangulært tværsnit, så er det en halv gange Y. Z er afstanden fra centrum i trækarmeringen til centrum i den plastiske trykzone. Momentet her, det er lige med momentarmen gange for eksempel kraften i armeringen A, S, F, Y. Vi kunne også have sagt Z gange B, Y, F, C. Det er, hvad vi ville forvente ud fra den der video og vores små, simple skitser. Det passer nogenlunde. Hvis vi tager vores tværsnit, det der var testet, tager det, der er testet, så kan vi sige, så har vi 3ø 10 som trykarmering. Vi har 2ø 10 som trykarmering. Vi har nogle mål, som hedder, at fra centrum, imellem de to lag armering, er der 110 mm. Tværsnittet er 170 mm højt. 170 mm højt. Det vil sige, egentlig vil jeg forvente 30 mm i top og bund. Men jeg skal lige huske tolerancerne. Minus 5 mm. Så den er typisk 25, og så bliver den der 5 mm mere. Bredden 120. C. Nu ved jeg, hvad materialestyrker vi havde. Jeg ved, at vi havde målt en middel trykstyrke på 31 megapascal, og jeg ved, at vi havde målt en middel flydestyrke på 765 megapascal. Men de ting sætter jeg lige i parentes. Og hvorfor gør jeg det? Jo, hvis jeg ønsker at regne ud præcis, hvad bæringen var, for at sammenligne med mine forsøg, så vil jeg selvfølgelig bruge de her værdier. Men nu er jeg ude efter den designmæssige bæreevne. Så hvad gør jeg her? Jamen, jeg bruger ikke den. Jeg bruger FCD, som er lige med den karakteristiske værdi. Det hedder en partiel koefficient. Typisk, hvis jeg ligger med en middelværdi på 31 megapascal i en produktion, så vil jeg kunne deklarere en 22-25 megapascal i trykstyrke. Men det vil variere. Så typisk har vi sat den karakteristiske værdi til måske 20 megapascal, og så skal vi dele med en partialkoefficient på 1,45 for at finde ud af, hvad er den regningsmæssige styrke. Så er vi altså nede på 13,8 megapascal. Regningsmæssig flydestyrke, ja, der skal vi gentage den karakteristiske flydestyrke, som er en, der bliver deklareret. Og
har vil leverandøren typisk vælge at deklarere 550. Jeg bemærk, der er en stor forskel fra I765 til I550, men det er fordi, det der var kun 10 mm stang, havde vi kigget på hans produktion med 24 mm stang, så havde det ligget tættere på I550. Han vil typisk vælge de 550. Bare roligt. I kommer ikke ud for at skulle vælge det. Det er sådan noget, det slår mig op i en deklaration eller i opgavebeskrivelsen. Vi skal lige dividere med 1,2. Og så får vi, at det giver 458 megapascal. Og så konstaterer jeg med stor tilfredshed. Jeg ved, hvad jeg har i armering. Jeg kender styrkerne. Så jeg kunne jo regne y ud. Ho. 3 p t halve i anden, det var as. FYD 458. Og så dividerer med bredden på 120, og vi dividerer med regningsmæssig trykstyrke på 13,8. Og så får vi 65,24 mm. Det fornuftige menneske vil sige 65,24 mm. Altså er det ikke at overdrive det lidt? Jo, det er det. Altså udtrykket som 65 mm vil være rigeligt nøjagtigt. Men af hensyn til beregningerne, kører med 4 cifre til jeg nåede helt til facit, fordi så er der ingen afrundingsfejl. Det var y. Nu skal jeg bare lige regne momentet ud. Og det var lige med z, som var lige med d, altså afstanden fra toppen til centrum i trykzonen. Afstanden heroppe fra dernede til, det var 110 plus 25, det var 135. Minus en halv y, en halv gange 65,24, gange bredden, 120, gange fy, 458. Og det bliver lige med 11,9 gange 10 i 6. newton millimeter. 10 i 6. newton millimeter er det samme som 1 kilonewton meter. Nu kunne man sige, hvad nu hvis jeg havde regnet igennem med middelværdierne? Hvad havde jeg så fået? Jeg kan sige, at havde jeg regnet det igennem med middelværdierne, så havde jeg ikke fået 11,9, så havde jeg fået mellem 21 og 22 kilonewton. Så vil lige parentes. Middel 21,4 kilonewton meter. Vi kunne sagtens have lavet de beregninger, vi skulle bare have brugt middelværdierne i stedet. Men bemærk lige det her. Med vores sikkerhed her, der har vi altså bevæget os ned fra de 21, som ville være vores bedste bud, til knap 12. Og det vil I... Ja, jeg vil sige, det er forholdsvis normalt. De regningsmæssige bagevner, I finder frem til, er en 50-60% af de virkelige. Ja. Svaret er, ja. Det gør det. Det er et af de der elektroniske eksempler, der kan downloades. Og jeg vil være den første til at indrømme, at selvom min tavleorden er blevet bedre, så er der lidt igen.
lide. Det der var noget af de ting, vi kiggede på før. Det der, det var bæreevnen, og hvis jeg satte mine beregninger ind, så ville jeg konstatere, at det, jeg har regnet mig frem til her, jamen det ligger her. 11,9, det jeg kunne regne mig frem til, hvis jeg brugte gennemsnitsværdier, det ville ligge heroppe. Så kort sagt, det er ikke fordi, vi ikke kan regne os tilbage. Den kommer til at passe meget godt, og hvis der er lidt forskel her, så er en af tingene, det var, at jeg ignorerede trykomvirkningen, som ville have skubbet det en halv kilonewtonmeter højere op. Den bæren, vi ender med, ligger hernede. Og grunden til, at jeg lige viser jer det, er, at så får I lidt begreb om, hvor meget koster vores sikkerhed os egentlig, og I får også en fornemmelse af at høre her, hvis vi regnede på anvendelsestilstanden, hvor vi er nødt til at ligge lavere. Belastningen i anvendelsestilstanden er naturligvis mindre end den maksimale belastning, der kommer på en gang løder af levetiden. Jamen, hvis vi var i anvendelsestilstand, så lå vi hernede, hvor en linjær elastisk beregning sådan set var meget god. Ja. Jeg beklager rod, men jeg håber, I har kunne se lidt om, hvad var det for nogle antagelser, vi regnede med? Hvorfor virkede det der som et fornuftigt brud? I kan se, hvor forholdsvis simpelt det er at regne på, hvis vi havde forsøget. Altså hvis vi havde set, jamen vi har det normalt med et brud, og vi har en almindelig beton, så er det til at have med at gøre. Vi skal have lidt mere med, men nu tror jeg, I er sådan lidt moden til at have en pause. Til klokken 2.